Du, Janne. Ja? Nu har med Morten Olsen, ikke? Jo. Synes du egentlig ikke, han... Synes du, han er ved at blive for gammel? Jeg forstår da godt, hvis han vil holde op med at spille fodbold. Der forstår jeg alligevel, en farvehandel og vinde, der bor ham hjemme i Vordingborg. Dog. Men jeg tænker bare på, hvis han holder, hvem skal så egentlig styre offside-fælderen? Hvem gør det? Jamen, det er rigtigt, dog. Han er den bedste fodboldspiller, vi nogensinde har haft nu. Det kunne faren da også se, da han var barn, dog, når han sådan rigtig knaldede sådan en tom 2,5 liter score i dunk en på skallen. Ja. Og så kunne han bare se knejten, han er talent, ja, dog. Ja. Det har han, dog. Der har altid været meget bold i morgen. Ja, det har han, dog. Er du klar over, at jeg læste i et blad, at han er så god til at sparke. Han kan faktisk sparke lige så højt, han overhovedet vil. Så god er han. Ja, tyskerne, de har jo ellers prøvet at udnytte det på det groveste, dog. Men jeg synes, at den sidste kontrakt, han fik, der var han da meget glad. Jeg så et billede af ham i et blad, der så han da glad ud. Den nye kontrakt, han har fået. Nej, det er ikke det, jeg tænker på. Det er nogle sportshandlere i Flensborg, der har prøvet at udnytte ham, dog. I Flensborg? Ja, dog. Ja, de vil have ham til at stå på den tyske side af grænsen, og så spark billige tysk toldfri lægerbold over til Danmark, dog. Jamen, det er jo ikke engang klar. Måtte man godt det, da? Ja, det er åbenbart et hul i loven, de har fundet der, dog. Ja. Men det... Tog Morten imod det, det gjorde han garanteret ikke, vel? Nej, det er Morten alt for herlig til, dog. Ja. Det er han alt for herlig til. Ja. Han har været ude for så mange slemme ting i fodbold, dog. Ja. Tror, han er glad for at komme hjem og spille, dog. Morten, han er altid glad for at komme hjem. Jeg kan godt sige dig, dog. Jeg læste også i et af bladene, dog, hvor han fortalte, at han havde været i Italien og spille, ikke? Jamen, det er de tit, det er fodboldspillerne, det er de tit i Italien spille. Ja, dog, mand. Der ved du hvad, han var blevet rullet 2 gange, dog, fra omklædningsrummet, dog, og op til grøntsværen, dog. Jamen, det er det gode, Morten Olsen. Jeg synes ikke engang, man har kunnet mærke det på ham. Nej, dog. Ja. Har du for øvrigt hørt, at landsholdet har fået en ny sponsor, der? Har jeg hørt det? Nej. Hvem er det? Det er mejerieren. Nå, det har jeg ikke fået noget at vide om. Nej, det har jeg ikke. Nå, det var da lige efter VM i Mexico, dengang Morten havde vi holdt med bold, ikke? Ja. Så tænkte mejerieren, dog, ham vil vi lige beholde i vores stald, dog, mand. Ja. Ved du, hvad så de gjorde? Nej. De gav ham en tankvogn med 20 tons yoghurt, der oven i handelen. Og... Jeg synes ikke, det er urimeligt, hvis Morten han får lidt oven i handelen, lidt ekstra oveni. Jamen, han kunne ikke have alt det yoghurt. Og... Nå. Så siger han til faren der, ham farvehandler Olsen der, du ved godt. Ja. Fatter, tag det her, hvis du kan bruge det, ikke? Ja. Så er det ikke en uge siden, jeg læste i et blad, men så havde faren, han havde opfundet en spartelmasse, dog, der var lavet af yoghurt. Dog. Sådan en biodynamisk spartelmasse. Biodynamisk? Så er det sundt. Ja, du ved godt, det er en verdenssensation, du. De kalder det Olsens sundhedsfilter, du. Ja. Jeg kan godt sige dig, den dag han opfinder en pensel, der også skal spises, du, mand. Han laver helt om på arbejdsmarkedet, det kan jeg godt sige dig, du. Så behøver maleren jo ikke have madpakke med på arbejde mere, du.